står lige nu i en kæmpe arkade hernede i Tokyo, og jeg har tænkt mig op. Vandt det lige. Drenge, de har lige vundet. Nu skal jeg se, om jeg kan vinde. Så her har vi 10.000 yen. Det svarer til 100 forskellige maskiner, som jeg har tænkt mig at køre igennem. For at se, hvor meget jeg kan vinde i den her arcade. Og drengene starter ud med at vinde tons og meget chokolade. Så bro, jeg vil også gerne vinde det her. Og nu ser vi også, hvor sandsynligt det er at vinde på 100 forsøg. 100 mønter nu. Når de her lige sluppet op, så har vi forhåbentlig vundet en helvedes masse. Håber jeg. Jeg vil sygt gerne have Togepi fra Pokémon. Hvor mange forsøg skal vi bruge her? 5 forsøg. 3, 2, 1, go! Kom så, Togepi! Kom så, Togepi! Bro. Den slipper den. Dude! Kom så, Togepi! Bro, den tippede næsten ud over, så du det? Jeg har tabt den! Oh my god! Bro, kom så, fandt den rigtige vej, Togepi! Kom så, Togepi. Bro, jeg har et forsøg tilbage. Den ligger lige ved kanten. I bliver nødt til at gå ned og like og subscribe lige nu, for det her det kommer til at ske. Tryk på den, så jeg får superkræfter. Jeg kan mærke det. Bro, de trykker lige nu. Jeg kan mærke det. Lightningskraft er tilbage. Så er det godt, der er masser af andre maskiner. Jeg agter at vinde denne Pokémon. Og jeg har tænkt mig at bruge 3 forsøg på det. Jeg vil have den blå der. Bro. Kom så. Så du det? Så du hvor slap den blev? Hvis jeg skulle samle den her papkasse op i går, jeg havde gjort sådan her. Bro, det fungerer jo ikke sådan. Hvad laver de? Fuck. Bro, der er det sorte får. Jeg har hele mit liv følt mig som det sorte får. Ingen har ville snakke med mig. Og nu har jeg tænkt mig at vinde det her sorte får. Fordi selv sorte får kan blive grebet af klonen og komme ud i den virkelige verden. 3 forsøg. Sorte får. Nogle gange er sorte får bare ikke klar til virkeligheden. Sidste forsøg. Nu gør vi det. Jeg agter at vinde. Bro, det er sorte får. Så du det? Bro, Peter Pedal ligger derinde og griner. 3 forsøg. Jeg kommer til at vinde. Jeg er så sikker på, at de her maskiner de ikke skammer mig et sekund. Kom så, Peter. Bro. Jeg har 2 forsøg igen. Var det ikke tæt på? Low key, var det ikke tæt på? Holy shit. Kom så, Peter. Du skal ikke ligge den og grine alene. Nu kommer klon og killer dig og gør den. Hold kæft, den gør det langsomt. Det er meget dramatisk. Nej. Du lort. Bro, der er Olaf. Ligger han ikke bare derinde, som om han skal reddes? 3 mønter. Sidste, den er blindfoldet, okay? Er vi klar eller hvad? Kører den overhovedet? Ja. Bro. Hvis jeg får den på en blindfold, er vi enige. Loki. Jeg tror, vi bliver nødt til at prøve os med noget helt andet. Her der er der sådan nogle forskellige slikmaskiner. Jeg ved ikke, om det er nice. Bro, her. Prøv at se det der. 5 forsøg. 1, 2, 3. Okay, det der sker her, det er, at den skovler det op, og så skal man have det op og ligge. Bro, jeg fik 2 af de der. Og så smider vi dem lige med det samme. Boom. Og så... Så det er godt, vi har 4 forsøg mere. Okay, jeg fik 1 chokolade. Vi smider chokoladen. Ikke en skid. Vi kører ned igen. Det var den her drengene, de vandt alle chokoladen på, ikke? Det kommer ikke til at ske for os. Jeg kan bedre lide de andre maskiner, hvor vi kan få bamser. Bro, jeg fik en boks. Smid den. Okay, jeg sutter til det her spil. Vi smider det bare instant, bro. Jeg har ikke tænkt mig, jeg gider ikke engang have chokolade. Jeg har nok chokolade. Bro, hvad er det, du står og prøver at vinde? Yeah. Lad os prøve en mini en, bro. Jeg har altid godt kunne tænke mig en lille tyggegummi. 1, 2, 3. Bye, have a great time. Vi har 75 forsøg tilbage. Det må kunne lade sig gøre. Come on. Hvis der er noget, jeg altid har drømt om, så er det for enchantet mit mundbind, så jeg kan trække vejret under vand. How are you? I am under the water. Og det kan jeg gøre med den her bookshelf. 5 forsøg. Det her, det kan godt lade sig gøre, low-key. Jeg er det lige op for mig selv. Rettede jeg den bare lige tilbage, hvor den kom fra? Men vi har det sjovt, ikke? Hvor mange forsøg er tilbage? Ingen! Har vi brugt 5 forsøg? Jeg kan vinde Lamborghini. Bro, aldrig om det nogensinde har været en billigere Lamborghini i ens liv. Vi bruger 5 coins igen, bro. Low-key. Okay, 4 forsøg mere. Det der, det burde kunne lade sig gøre. Er vi enige? Den er der. Den er der. Den er sikker. Bro, jeg vinder en Lamborghini. Er du klar? Han
fucking godt, det der! Det var 5 forsøg. Ej, lige 5 mere, ikke? 4, 5. Jeg har aldrig nogensinde haft brug for den i mit liv, men dumper skal jeg have den nu, når den er så tæt på kanten. Men dumper vil jeg bare gerne have dig. Okay, jeg tror mindre og mindre på den. Men vi skal da bare være ved siden af. Er det ikke rigtigt? 3 forsøg. Den kan ikke engang løfte bagsiden. Sidste forsøg. Så kommer vi aldrig tilbage til den her, det lover jeg. Det kalder på en mere, det kan jeg godt mærke. Okay, det kan jeg godt se. Når den ligger på den vinkel der, så kan det overhovedet ikke lade sig gøre. Det kan jeg da sagtens se. Ny maskine. Prøv at se, hvor tæt på den, når den er på at falde ud den lille røde der. Vi skal bare vinde én ting. Det er alt, jeg beder om i den her video. Jeg så drengene, de vandt lige starten af videoen, og jeg kan ikke vinde én ting. På scenen her. Hun ligger seriøst bare klar. Hun ligger seriøst bare klar. Kom nu. Hun vender røven til mig. Det er det, hun gør. Hun skider på mig, gør hun. Kom nu. Nå, men jeg hjælper hende med aldrig at komme ud derfra. Boom! Det var bare slideshow. Hallo. Det her, det kommer til at ske. 4 forsøg, så er vi oppe på 60. forsøg. Og den slipper bare. Det der, det kan godt komme til at ske. Er vi enige? Jeg tror på det. Hvad skal han derover? Han skal over i hullet til mig jo. Bye, have a great time. Den ligger psykotæt på den der. Vi bliver nødt til at prøve 2 forsøg på den. Bamserne er sygt svært. Du kan ikke ramme bamserne. Det kommer ikke til at ske. Jeg aner ikke, hvad man skal i den her, men det er snacks, og jeg har brug for snacks. Vi smider lige 3 ned i den her. Jeg aner ikke, hvad jeg skal, så nu trykker vi. Nå. Det var lort. Sidste forsøg. En gang mere. Jeg elsker den her maskine. Kan man overhovedet vinde på den her? For syg. Jeg simpelthen gør det igen. 2 gange mere. Kan du se, hvad jeg mener? Jeg har en gang mere. Jeg tror, det var det. Vi har vundet Puggy, altså 4 chips. Endelig vinder jeg. Jeg er en champ til det her lort. Og der er aldrig nogensinde ting, der har fået mig til at føle nederlag. Kæft, jeg vil gerne have den mælkebamse. 2 forsøg. Jeg gider ikke engang bruge mit andet forsøg, ærligt. Det er noget lort, det her. Bro, skal jeg lige gentage succesen her? 2 mere af dem her. Så er vi 20 forsøg tilbage. Loki, er jeg fejret til den her maskine, eller hvad? Så vinder man lige 4 af det, af det her. Jeg er ikke aner, hvad jeg er. Bro, jeg har forsøg mere tilbage. Why not? Vi tager det. Bro, stop. Jeg har fyldt en pose, mand. 1 forsøg på denne. Jeg gjorde det! Jeg vandt de her 2 ting! En slikkepind! Den er dårlig! 2 forsøg mere! Jeg vinder bare! Bro, jeg har vundet så mange chips, det er alt, det kunne være nok. Prøv at se det her! Jeg har en helt bære på en. 2. Nu er den der. Syg! Jeg ved ikke engang, om jeg gider at have det her lort, faktisk. Yes, man. Kæft, jeg har bare vil have den for evigt. Mandler med et vindrue, måske. Vi tager det. Lad os prøve den her nerds-maskine ved siden af. Okay, det var bare det dårligt, man. Smadrer den bare direkte ned i det her lort. Bang, man. Bum, så fik jeg sådan en stang, jeg har drømt om. Ej, 4 forsøg på Togepi. Kom hjem til mig, dit dejlige æg. Ej, den hang fast. Hvis jeg kan jakse den ned der, vinder jeg Togepi. Loki. Loki, det kan godt ske det her. Togepi, kom hjem. Alt jeg vil have var en æg. Bro, det kommer ikke til at ske det der. Tror du det? Kom så, hamster. Og så slipper den. Kunne det Loki ikke godt ske det der? Den får sgu lige 2 mere. Bro, den er god. Den er god. Og så lige et jordskæl. Kom. Lortemaskine, mand. Vi har 3 forsøg tilbage, og jeg vil have en bamse. Hvordan kom vi her til? Jeg har kun fået snacks. Togepi, det bliver i dag, du kommer hjem til mig. Kom så, Togepi.
Det sidste forsøg af dem alle sammen. Togepi, kom hjem. Nå, men i mindste fik vi snacks. Jeg skal hjem og holde en film i aften. Kom.